Skal vi crossfire lige se, hvem de er? De pusher herovre. Big man. Han bliver det. Okay, Kynde. Yeet! Åh, skulle lige have... I need money! No. No. No money for you. Do not get money for me. No. Jeg tror måske, skal du rush ham langt? Jeg ramte ham, men ikke, tror jeg. Nice. Really nice. Så kan vi spille lidt langt. Så tænker ham der... Oh, fuck. Tænker ham der jo nok, at vi kan give langt. Men det gør vi ikke. Nej. Sådan vi. Han var lang. Fedt! Jeg går vel lige i hovedet på dem nu. Jamen, jeg havde jo ret. Han troede, vi ville gå langt. Det er derfor, han roterede over til langt. Han troede meget, vi gik langt. Han var i hvert fald langt fremme. Ja, true. Han gik frem. Han dingede mig. Han er... Ja. Okay. Jeg kan ikke finde noget at spraye mere. Det har jeg aldrig kunnet, så det er fint. Og vi er på i samme båd. Han er ramt her med nogen. Au, jeg er død. Lad os se det. Okay! Det er baitet. Au! Jeg får ikke shotguns i det her spil. Nu var der følge i skade 10. Det er faktisk mit Fortnite-princippet. Jeg skulle til at sige, at det kun det her spil, du ikke forstår. Det er faktisk meget det samme. Væk! Kødder! Nu er se blokminister. Det kalder de mig. Han er over Graveyard, eller han hedder. Man scout. You absolute motherfucker, lad. Okay. Han rammer sig godt med sådan en deagle der. Jeg har super dårlig timing. Jeg går op og får ham der på kort her. Tag bomben. Bare lige hold mig lang. Okay. Det er de glade for det der. Der er en lang. Okay, væk. Jeg greb så hans nade. Men fedt. Hvem skød du igennem? Ja, det... Hvad skød du igennem? Jeg skød den. Der var sgu da frit skud over på. Jamen, jeg var... Du skød igennem hans nade måske? Nej, jeg var sådan på vej rundt om hjørnet igen, så jeg skød igennem den der orange mur. Åh. Fanden. Ej, det er lidt væk. Jeg er lidt blank bagud. Jeg kan ikke finde ud af det her parkour. Jo, jeg er klar. Nej, du behøver heller ikke gå den her vej. Ah. Jeg går bare rundt og lige flanker og ser, hvor fanden han er her med. Jeg vendte mig om, og så stod han der med sin kniv fremme. Heldigt. Okay, jeg så kan han hoppe ned. What? Jeg hørte heller ikke, at han hoppe ned. Fuck. Kom nu i gang, mand. Åh. Ej, det er lidt sjovt. Jeg greb en nade. Okay, han er pit. Hvorfor han one-tapper alt ham der? Han er et herren. Han one-tapper alt. Jeg køber en P90, det gør jeg. Det er sidste runde. Okay, jeg køber den. Det skulle jeg måske købe noget mere, men... I er enige om, han er lang, ikke? Jo, det er han. Jeg skulle til at sige, hvor fanden er kort henne, Kynde? Jamen, jeg holdt sådan fra den anden vinkel. Sådan en speciel vinkel. Sådan en pro-vinkel? Ja, pro-vinkel, ja. Jeg havde kalkuleret det ned til mindste detalje, at jeg fik ham der. Altså, nu, for det, du kan ikke være i tvivl om... Altså, det er ikke først, at jeg har ingen idé om, hvad jeg laver, jo. Altså. Nej, men du har 7 kills, men det er også, jeg tror, jeg overtænker. Jeg holder lang. Du holder kæft, gør du? Okay, jeg må ikke sige mere. Må jeg godt snakke igen? Ja, hvad så? Du sagde, jeg skulle holde kæft, så tænkte jeg, så må jeg ikke snakke. Det gik for en lederkønne. Med det? Det var fordi, du sagde, at jeg holder kort, så sagde jeg, at du holder kæft, gør du? Ja, og så holdt jeg kæft, så jeg synes faktisk, jeg gjorde det godt. Du gjorde i hvert fald dit. Det gjorde jeg. Lang. Han er... rammer kun 28 i 2 hits, okay. Ej, kom ind. Lige før du skulle have set min... Det var, hvis jeg lige havde haft et sekund med, jeg skulle have set Desperate Transfer. Det tror jeg gerne på. Jeg kan høre nogle kort. Han kommer langt. Godt være, han ikke gør alligevel. Det kan i hvert fald bare deroppe. Det er en sød kylling nu. Nej. Det ved jeg ikke, det er ikke nogen kylling, det var en anden. Ja, det var det måske. Ingen idé, hvor skal jeg stå hen? Der har du et fast vinkel at holde. Det er lige præcis den vinkel, du har fundet der, Kynde. Ja. Han var der, var han ikke? Jeg så ikke noget. Jeg synes, jeg så. Jeg så ham, Luffy. Jesus Christ. Jeg tror ikke, det var mere en pixel, jeg så. Kom tilbage! Nej. Okay. Okay. Han ramte mig i hovedet. Igen en tønde. Åh, jeg skulle også have ramt ham der, mand. What? Okay. Han var en apps, okay. Det er ikke smuk. De har bare alt, de skal bruge hele tiden, sådan der. De siger, don't be tryhard, og så har de molo. Ja, sure. Så er de med molotov, altså. Ja. Yeah. Så nu no-scoper jeg en eller anden. Det bliver rigtig godt. Altså, jeg skulle måske have haft ham den anden der, men jeg stod bare i en vinkel derinde. Jeg troede, du holdt kort en sådan lidt længere mod kort. Ej, jeg missede mit... Du er ikke no-scope, men jeg missede mit skud. Men okay. Det gode ved, du døde lige der nu, fik. Det er... Vi fik simpelthen lige mange kills og lige mange døde, tror jeg. Nej, jeg fik en død mere. Og en assist mindre. Kønne på toppen. Faktisk kønne i bunden. Det er fordi, du har plantet bomber. Og det fusede. Og det fusede, ja. Hvad er jeg? Jeg er ninja igen. Blind hero. Vi kan ikke slutte på den her. Jo, vi kan. Okay. Nej. Så sidste. Sidste. Nu skal du se her. Vi starter et fucking skur, og så laver man lige på kurering igen, den her. Jæt. Ja. Det er sådan noget chokolade. Jeg siger jæt til dig. Kan du også det her? Åh, den fuckede jeg sgu lidt op. Nej, skuffed. Og skal man crouch imens, selvfølgelig. Åh, det er en bot, det der. Nå, jeg døde ikke til botten. Nej, ja, du skal crouch. Det var det, man døde til botten. Du skal næsten lige prøve at komme herind, Kynde. Jeg tror, jeg har set nogen spille det før. Jeg ikke, hvad fanden er hinanden. Kunne du lade være med det der? Det er ret grineren, fordi det er så anderledes. Det er sådan mere et Call of Duty map. Ja, true. Okay, mit arme, det er lort. Hey, der er Christmas lights på båden! What? Hvorfor? Det er jo ikke jul mere. Lidt af det, altså. Det er stadig december nu. Det er første gang, jeg kan købe armor i pistolrunden. Det er også fint, Kynde. Ja. Nogle gange skal man leve lidt. Jeg har fået taget. Åh, helvede, han har ramt 47. Undskyld, hvor stærkt. Det var ham, der var ramt. Au. Ja, han står med en scout over sit... Oh my god. Jeg bliver skudt i hovedet nu, ikke? Jamen... Nu gjorde jeg det kraftedeme igen, Kynde. Jeg kan ikke finde ud af at tælle. Kynde, jeg kan ikke finde ud af at tælle. Det er uheldigt. Og selvfølgelig, han har købt et kit. Det går jeg aldrig, det her. Kynde, jeg tilbyder godt af det der. Ja. Jeg går også ned over med en scout. Okay. Okay. Han rammer godt med den scout der, det er lige det, sådan. Ned i bunden og op. Okay. I kan ikke få spæk, lige præcis, Kynde. Jeg skynder mig op. Det er seriøst det mest OP sted at være. Jeg har de øjner. Han står jo stadig over i sporten med det. Er den AVP'en her? Nej, det er der ikke. Skyd bare huller i væggen. Jeg er død selv. Nå, okay. Jeg så ham bare flyve. Jeg har glemt alt, om man skal selvfølgelig væk fra pumpen. Det giver rigtig god mening, når jeg tænker over det. Åh, han er her! Han er her! Det spray ramte åbenbart ikke rigtig godt. Altså, han ramte. Jeg blev skudt på hele tiden. Jeg tror, han skød på os begge to. Ja. Ja, jeg var han op. Okay. Lige op ovenover mig. Der hoppede ned. Hit it. Der har vi scouten. Han står stadig derovre, selvfølgelig, altså. For helvede, han irriterende. Altså, han keder sig alt for meget, ham der. Jeg hader det der. Jeg hader ham der. Jeg hader det der! Nu, han har gjort det 2 gange nu. Nu køber jeg en scout også. Han er ramt. Han er død. Han tager afstand. Ja, hvordan er det så nu, var? Planter. Kønne? Blokerer jeg nu igen? Undskyld. Ja. Ej, det er lidt sjovt, måske. Jeg har aldrig følt mig så meget som bot før. Køber en AVP. Ja, det bliver rigtig godt. Hashtag MeToo. Dobbelt AVP. Hvor står han nede? Nede i spawn? Fucking lille mide, altså. Ja. Yeah. Han er sjov til fester, ham det. Han er lige ved siden af, om på den anden side sten. Og så en op på taget. Til venstre. Ja. Høj for sjov. Ham der, ham kan ikke lide ham der, Nufi. Jeg kan ikke lide nogen af dem. Nej. Jeg er ikke stor fan af det her map, for det er det, men de kan bare ikke stå på så lang afstand. Det er lidt, ja, det er lidt uheldigt. Nu går jeg via score. Okay. Okay, han stormer i, men de er klar. Okay. Mate, jeg ved heller ikke, hvorfor jeg lister, for jeg er blevet opdaget. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg ved heller ikke, hvad jeg laver. Go nu. Nu har vi den. Det er nu, vi vinder. Ja. Sæt dig... Ej, hvorfor kan jeg ikke... Sæt dig på den der. Derovre. Den der, så boost mig op på taget. På den der? Åh, oh, okay, fuck det nu. Jeg forstår ingenting. Clutch eller kick, Kynde? Det er et kick til mig, det her, tænker jeg. Det... Ej, folk... det er sjovt, når du race, Kynde. Det går fandme stærkt. Det gør det. Det er det. Ej, det er lidt sjovt.